Ja, vi skal da selvfølgelig lige have den der berømte video, der kommer hvert år om majsnitning. I år er det jo sådan en lille smule anderledes, end det har været de andre år. Jeg har ikke haft nogen snitter med kornkrakker i år, så der har været lidt forskellige snitter, jeg har kørt og hjulpet ved forskellige landmænd. Og her der er det lige Knudsens Maskinstation, der lige kommer og snitter lidt her, hvor de har lidt vognværk med, hvor jeg egentlig bare har lige fået lov til at køre med lidt vogn her. Så det er altså ikke fordi, at jeg har været ude og investere i en masse Fendt-traktor og sådan en 950'er her snitter. Det er simpelthen bare mig, der lige har tiltusket mig vej på et snitterhold, fordi at der lige var brug for en ekstra vogn. Men her i videoen i dag, det er simpelthen det meste af det, jeg har nået at få filmet her i majsæsonen. Det har jeg lige klasket sammen i den video her. Så det er alt fra, at jeg lige kører lidt vogn til at køre og trykke lidt græs. Lidt majs er det jo. Så det er simpelthen det, at den her video, den kommer til at gå ud på. Og lige her først i videoen, der er jeg lige får lov til at køre lidt traktor og vogn. Og senere, der ryger jeg over på noget gummiged. I kender siloerne, det er nogle steder, vi har vant til at have kørt og filmet de andre år. Jeg har kørt arbejde, så det er samme gamle steder, men med lidt andet setup, end det plejer at være. Men så får man lige lov til at komme ud og køre lidt majs. Ej, der har været helt godt gang i den her det sidste, ja. I kan jo selv se det, der er ikke kommet så mange videoer op, og det er simpelthen, der er bare ved at knalde på, så det er jo et dejligt problem, at der er nok at lave. Og den her mark, det er sådan en mark af dem der, hvor der er cirka 14 eller 16 hjørner på marken, hvor det egentlig er flere marker, der sådan hænger sammen på kryds og på tværs. Så det er sådan en, hvor man lige kan få øvet lidt og køre hul. Det er rigtig fedt. Og jeg kører rundt med den her Bostrup-vogn her nede i hjørnet, som I kan se. Og så med den her Claas-traktor for. Og så ellers blev der kørt fra med 2 bundkædevogne samme sted. Og vi har stort set de samme kubikmeter med i vognene. Så det er faktisk en af de ting, der er allersjovest, især for dem, der kører stak hjemme, at det er de vogne, der kommer hjem med majsen, at de har cirka samme størrelse. Så ved man, der cirka går det samme antal tid imellem, at vognene de kommer hjem og læser af. Kan jeg jo sige, når jeg nu senere i videoen skal hen og køre og trykke, så er det dejligt, der ligesom er lidt rytme, og det er ens vognstørrelse, og så passer det hele sammen i et hug. Hvis at min stemme den lige er en lille smule på overarbejde i dag, så er det fordi, at jeg var med til medhjælperfest. I så den der video, der blev lagt op her i juni måned med nede i Nørrebroby traktortrækket. Der var medhjælperfest i går aftes. Ikke fordi jeg drak mig i hegnet, men jeg kom der vist lige til at scrolle med på et par sange eller 5, så det har stemmen lige taget en lille smule skade af. Her når man kører bagved, så er der altså ikke en tosset idé at køre midt imellem dem, der kører foran. Fordi så kan de nå at se dig i ens sidespejl, hvis de lige pludselig skal bakke eller et eller andet. Lad være med at køre lige helt op i røven, lige bagved den anden vogn. Kør lige en lille smule for skudt af den anden traktor og snitter. Så har de altså en mulighed for at se dig. Så blev det min tur.
Og det er faktisk mig selv, der har sået de her majs. En af de der videoer, der blev lagt op i foråret, der kørte jeg sået med den her 8-rækket majs-såmaskine. Så jeg har selv sået dem og sprøjtet dem. Så det er også meget dejligt lige at være med til at snitte dem også. Lige få en finger med i spillet der også. Det ligner jo næsten det setup, vi kørte med sidste år. Det er lige nummeret mindre snitter det her, end at vi havde førhen. Men det har mere, du kan lidt mere mærke det, hvordan majsen er, om de er tørre eller ikke tørre. Det her, de har en fin konsistens i forhold til at køre og trykke det sammen. Det kan også være for vådt, så det er mega tungt at køre og trykke i, men det her, det var sådan en dejlig fugtighed at køre og arbejde i. Jeg ved ikke, hvad tørstofprocenten er på det, så det skal jeg ikke udtale mig om. Men det er sådan okay, når man kan bakke op i stakken, så er det ikke som en svamp. Og kan vi dele med ikke komme op i stakken, når den er blevet den her højde. Og nu når vi er kommet her i efterårstiden, så bliver der en lille smule mere tid til at sætte og redigere de her videoer. Jeg har faktisk været hen og få bygget en ny computer, fordi min gamle computer har lidt opgivet mig at bygge eller klippe videoer. Den kunne simpelthen ikke holde tempoet mere. Så det er et nyt redigeringsprogram og ny computer og det hele, så det er lige med at lige lære tingene at kende. Så jeg håber udfaldet det bliver nogenlunde nu, når jeg er færdig med at speak hen over videoen her. Ja, jeg har ikke lige fået computeren ud af traktoren i forhold til presseren. Der var stadig lige en ballevogns computer med i presseren, med i traktoren. Det her, det er faktisk den lille snitter i forhold til over fra Knudsen af. De har også en 10-rækket majsnitter. Altså, de har 2 finsnitter. Maren her, det passede meget bedre med den mængde vogn vi var, og med de marker, hvor langt der var fra, så var det slet ikke nødvendigt, at det var en større snitter, fordi så skulle vi bare have været endnu flere vogne på, og så store er siloerne altså heller ikke til, at det bare vælter ind med majs. Så det var lige den bitte snitter, der var ude at snit her. Der er lige en gang imellem, hvor vognene lige kommer til at vente en lille smule på hinanden. Så er det jo ikke helt tosset, at lige kan have smidt dronen op og lige filme lidt, når man lige holder og venter på, at de andre de får læs, når man skifter mark. Ja, det kan godt være, at man lige skulle have haft lavet sådan et net foran på busstopvognen, hvor man lige kan vippe den op, så når man tager hul, så lægger man det der lille net ned foran på vognen. Og så kan man klappe det op, når man har fået taget hul. Så er nabomarken lige ved at blive pudset af. Det er garanteret en frøgræsmark, der lige skal pudses af her, så den ikke står for lang til vinteren.
Ja, det er det. Den er nylagt, kan man se. Der er stadigvæk halmstub efter korn. Ja, så fik jeg læst, så er det bare hjemme en tur med at få tippet af. Det er ikke de største vej, vi har her på Østfyn. Og så kører vi simpelthen rundt, så vi ikke møder hinanden ud af den der smalle vej der, så vi kunne simpelthen lige stikke bagom over en anden mark, og så komme ind på marken. Sådan at man ikke endte med at skulle møde hinanden op midt i byen, hvor der slet ikke er noget plads. Så skal man kun holde øje med fodgængere, cyklister og børn og ditten og datten ud af de der små veje der. Så skal man også lige koncentrere sig om, der kommer en modkørende vores egen vogn, når man nu kan køre rundt. Her er vi lige ved at klippe hul. Det hegn her til venstre, det er sådan egentlig... Jeg kørte en gang selv snitter. Faktisk den gamle FX38, vi har stående oppe i maskinhallen stadigvæk. Den nåede jeg faktisk at vinge mit tuden ind i det hegn her tilbage, da den næsten var helt ny, snitteren. Det var andet år eller 3 år, vi havde den. Der var jeg snitterpilot. Og der holdt jeg del med ikke nok på knappen til at dreje tuden rundt fra den ene til den anden side. Så der nåede jeg lige at snitte et af de store træer af det her hegn her. Og springe en sikringsbold. Heldigvis nåede jeg ikke at bøje noget. Det var sikringsbolden, den var bare lige at snit. Så det er herligt med sådan nogle steder rundt i naturen, hvor man ved, at man lige er kommet til at dumme sig en lille smule. Så det er altid sjovt at tænke på den mark her. Det er jo, når man kører frem og tilbage, så skal man jo dreje tuden rundt over enden. Og på den der gamle New Holland der er der 2 hastigheder. Og der er den langsomme hastighed, og så skal man trykke helt i bunden, for at den tager anden hastighed. Og det havde jeg måske ikke lige nået at få trykket så hårdt på den, så at den var nået til at køre stærkt på anden hastighed. Så den var kun halvvejs med at dreje rundt, da jeg lige viffer den ind i hegnet. Det er aldrig fedt at skal ringe hjem og sige, at man lige kan få en bold ud, så man lige kan få lavet lortet igen. Så var det ved at være det sidste for den dag her. Hernede der skal der laves 2 stakke, så vi tog den ene silo den ene dag, halvdelen af majsene, og så den næste, eller 3 dage efter, der blev det med, at de var nede og fyldte den anden silo op med resten af majsen hernede. Men der var jeg ikke med, fordi der var jeg ude og lave noget andet. Så det her, det er så lige nogle dage efter. Ny chauffør, men på samme snitter. Og så er det med vores egen vogn med. Og jeg har fået Anton og Måns til at køre med. Og så er jeg del med selv havnet i stakken i den New Holland gummiged her. Og der skal lige fyldes lidt i en lille silo, sådan at til næste efterår, så kan den store silo være tom, og så kan man bruge den lille silo her, mens man fylder den store silo op igen. Sådan der ligesom er sådan en buffer. Når man nu har masser af siloplads til sådan noget ungdyrsopdræt her. Førhen var det en malkekvægsbesætning, der var her på stedet, men det er der ikke mere, så nu er det opfedning af dyr i stedet for. Så det er jo luksus at have sådan nogle siloer her til at køre i. Og fik jeg lige hjælp af Lars til at køre med i stakken selv.
få hisset den her case op. Og så gælder det ellers bare om at få lagt det ud i et sådan okay tyndt lag, og så ellers nå kørt det samme inden næste læs kommer. Her, der vognene, der var lige rundt om ejendommen, der var egentlig, der kunne vognene sagtens nå at holde det. Så skulle de til en lille smule længere væk. Så i stedet for, at de skal nå at bakke op i stakken her, så kommer de bare ind, lige læser af, og så har jeg egentlig tid nok til at skubbe op, når jeg har Lars med til at hjælpe med at trykke i stakken. Så de skulle bare smide det af her foran siloen, så skulle jeg nok skubbe det op, sådan at de ikke skulle bruge tid på at hen og vende og bakke op og alt muligt med vognene. Så kunne de lige nå at holde snitteren ude i marken. Og det er ude på beton, vi læser af her, så det er ikke sådan, man bliver ved med at tage skidt med op, når man kører op, selvom vi læser af uden for siloen. Der nåede jeg ikke lige ud først, men kan det lige nå at køre over kanten af det. Nej, så jeg glæder mig også til her de næste weekender at få lidt mere tid til at sætte og rode med nogle videoer og få klippet det samme til jer. Der skal både komme noget fra noget høst, og jeg har fået filmet noget andet slet fra noget biogas-halløj, vi var ude og rode med alle sammen, og ja. Så der er masser at lave videoer om, det er bare lige tiden til med at få det klippet, men det skal nok komme stille og roligt hen ad vejen. Og kom der lige de sidste 2 hektar, det var en anden sort majs, der var blevet sået. Det er også nogle, jeg har sået dem her. Og der var det en anden slags majs. Og her der kan man se, det var noget af det, jeg var ude og så græs imellem majsene her efter høst. Efter vi havde egentlig sprøjtet dem, så skulle der sås det her græs i. Og det stod rigtig fint, det der græs, der var blevet sået ud med radrenseren. Stod fint i 3 små lige rækker. Så det har virket. Så er vi lige et andet sted hen. Det her det er faktisk nede ved Midtfyn. Og der er lige lidt robotterhist og pist. Nu skal vi jo ikke lige komme i vejen for. Jeg ventede lige på at komme i gang, så kunne man jo lige filme lidt her. Det ser går meget hurtigt, når man lige skruer tempoet lidt op på det her. Men den har jo så også hele dagen til at fodre, for det her det er det rigtige tempo ellers, at den kører i. Men den skal jo heller ikke holde middagspause eller noget som helst, så den har jo egentlig hele dagen til at få fodret alle de der læs ud. Den skal sådan en robot her. Nå, men det var jo egentlig slet ikke det, vi var kommet for. Det var jo, at der skulle trykkes noget majs. Og den dag her, der er jeg bare lige afsted med en gummiged og hjælpe til.
som en ekstra gummikæde i stakken. Så der har jeg hverken noget med snitter eller vogne at gøre. Så er det jo bare at gå i gang. Jeg tror faktisk, den her silo, var det forrige år eller noget, hvor jeg var ude og køre og trykke noget græs, eller var det midteren, eller et eller andet sidste år. Jeg har en anden film, hvor jeg kører en af de siloer også med drone. Ja, og her der skulle der også lige laves en af de der små siloer sådan op mellem de andre små siloer. Sådan de gamle siloer, det skal også lige have fyldt en enkelt op, også for at lave det der nummer med, at så man kan få fyldt de store op og få brugt de store, og så har man lige sådan en buffer heroppe, sådan at man ikke skal skifte foder lige midt i en sæson med sådan nogle køer, så man stille og roligt kan blande en ny sæson op med noget gammelt foder. Og så var der godt med foder fra sidste år stadigvæk, så derfor så blev vi enige om, at jeg kunne lige få lov til at hygge mig med en af de her små siloer og lige få lagt lidt majs op i den. Så kunne den anden gummigæde lige få lov til at tage ned i den store, indtil jeg har fyldt den her op. Og så lige en gang silleben til sidst, for at den sådan er nogenlunde jævn over det hele. Og så var der vist det, man kalder en stak her. Jeg var begyndt at rushe en lille smule over plastikken ind til den anden silo, så der skulle ligge mere i. Plastikken skal jo lige kunne trækkes ind, så man får det til at ligge i kanten. Ja, det er lidt senere, så er den store silo faktisk ved at være fyldt okay op. Det her, det er lige på det sidste. Så der er jeg bare blevet placeret op i toppen af stakken, og så kommer den anden gummigæde stille og roligt med majsen op til mig. Jo, så der var både Ferguson-traktor, den Deere-traktor og en Claas-traktor til at køre fra den dag her. Alt godt blandet. Så blev den stak færdig. Den skulle også lige have en gang silleben til sidst.
kom lidt over kanterne i forhold til de andre siloer, men så havde vi stort set nået lidt over halvdelen af arealet med majs. Så skulle det sidste kunne nå at være nede i den sidste silo. For det skulle også tages 2 dage efter den her. Det var ikke lige oven i hinanden, at det hele det skulle tages. En silo ad gangen, det passer med den snitterstørrelse, der var. Det var sådan en god dags tid her. Det er godt, når der er mange, der skal dække. Det er godt med lidt medhjælp der. Ja, den var blevet lidt tørstig, den kære gummiged her. Det er de bare ikke bygget til, så skal man have bygget nogle større tank på. Nå ja, så i løbet af den silo her, der har den nået at spise de der to klodser, der stod med majs. Spoler vi lige nogle dage frem. Så tager vi lige den sidste af siloerne. Den er så 1 meter bredere, den silo her, men der var lige en ende med majs fra sidste år af, som vi egentlig bare blev enige om, at det skulle bare deles ud i bunden af den hele siloen, og så bare noget nyt majs ovenpå. Og så får vi da det til at ske. Og så har Johan lige fået spændt vognen af den her dag, og så fået sat en vægtklods på den nye Claes-traktor, som at de lige har købt. Se om den kunne være med. Den kunne i hvert fald godt lige nå at håndtere sådan et skravblad der. Så meget, så det er til ophænget, liftarmsophænget, det begyndte at bøje en lille smule, så vi blev enige om, at han tog toppen, og så kunne jeg køre op og jævne ud i stedet for. For ikke at ødelægge for meget på skravbladet. En 78'er, som jeg også egentlig kørt majs med i starten af videoen. Bare lige en lidt nyere 78'er Claes. Lidt større computer og lidt nyere indmad og sådan lidt, så ja. Ja, vi må lige speede farten op en lille smule. Så bliver det lidt sjovt at se på udefra. Og I kan se, at jeg kører med vinduet åbent, og det gjorde jeg egentlig også i den anden stak. Når vi ligger og skal køre 2 sammen, så kan jeg egentlig godt lide, man lige kan lidt lettere høre, hvis den anden dytter, og man er ved at lave et eller andet, eller vognene de lige kommer for tæt på, så kan man lidt nemmere lige høre, i stedet for at man sætter ind i sin osteklokke her, så vinduerne, det er af og til, de lige bliver sat en lille smule på klem. Det kommer også lidt an på humøret og alt muligt, men det er ikke tosset, at lige kan høre lidt, hvad der sker uden omkring sig. Når man ligger en hel dag og tæsker op og ned i hinanden. Ja, der kommer også en lille smule mere grønt på til sidst, og det er altså ikke tosset lige at slutte af med lidt mere grønt majs, når man nu har nogle marker, der er uens i afmodningen. Ja, jeg har ikke så meget mere flyvetid på min drone, så jeg landede lige dronen en silo længere væk, end vi kørte. Og så bare lå den ligge og filme.
Og det her, der er det sidste, vi egentlig er i gang med at køre hjem. Og så skal den da også lige have sådan en gang silleben her til sidst. Så den blev nogenlunde jævn at køre og dække af. Så har vi lige ved at lave lidt andet, og så fik jeg lige lidt kamera med igen. Jeg har lige et par små siloer igen, der lige skal fyldes op. Her der blev der lavet et par små siloer, og så blev der lavet en markstak også. Så jeg fik lov til at køre ind og hygge mig i de her små siloer her. Og så her der havde vi en gummiged, eller var der en gummiged mere med igen. Så det er jo dejligt, at jeg bare kunne blive henne i siloerne og prøve at få så meget i dem som muligt, og så vide, at den anden han tager den samme mængde fra ude i marken. Lige her der er jeg egentlig meget glad for at have en gummiged, og det ikke er med en traktor, man skal trykke det hele, og så et sådan et doserblad foran på traktoren. Det er altså slet ikke tosset med en gummiged, når man skal ind i sådan nogle steder, hvor der ikke er for meget plads. Kan man lige trylle lidt mere med en gummiged. Men ja, det var det for denne gang. Det var det. Så tak fordi I så med, og der kommer nogle nye videoer inden længe. Så hej og god dag. Hej.